og velkommen til Vanekompasset. Lige nu er der rigtig meget fokus på, at sommeren er på vej, og varmen stiger, og det betyder, at vi skal have mindre tøj på, og bikinierne og badedragterne skal frem, og badeshortsene. Og så begynder rigtig mange at have enormt meget fokus på, hvad er det for noget tøj, jeg skal have på, hvordan sidder det, og jeg har det ikke så godt med mig selv, og jeg har også lige lidt for meget fedt på sidebenene, og alt det her, man nu går og tænker. Men jeg tænker, at der er jo noget at gøre ved det. Det handler jo om at ændre lidt på de ting, du gør lige nu. Så jeg vil prøve at give dig nogle eksempler på, hvad du kan ændre på, hvor du virkelig får nogle resultater i forhold til, at du får det bedre med dig selv, og du får også resultater med din krop. For det første, den vigtigste ting, det er jo at få nogle mindre kalorier. Det vil sige, en af de vigtigste ingredienser, du skal skille fra, det er sukker. Rigtig mange elsker sukker. Og så sukker, slik, kager, alt i den kaliber, ud med det. Det tynger på kaloriebudgettet. Og så skal du have fyldt noget mere på tallerkenen af det grønne. Masser af gode fibre og masser af vandholdige grøntsager. Det må rigtig gerne fylde på din tallerken, når du spiser. Og selvfølgelig skal du også have nogle proteiner. Så gode, lette kødprodukter, som kylling, kalkun, men også meget gerne fisk, som jo har de her rigtig gode fedtsyrer. Og hvad har vi mere? Vi har æg, og der er også selvfølgelig alle de her mere mælkeprodukter, hvor der også findes en del proteiner i. Så masser af grøntsager og masser af proteiner. Det er at foretrække for dig, hvis du rigtig gerne vil reducere din vægt, hvis du gerne vil tabe dig. Så det her med de her sunde fedtsyrer er også rigtig vigtigt. Du får noget fedt til din krop. Og mange er enormt fedtforskrækket og bange for at spise fedt. Men hvis du får de gode kilder, som blandt andet er fra nødder og frø, kerner, olier, sådan noget som olivenolie og fede fisk, så får du de sunde fedtsyrer, og det er ikke dellefedt, det er cellefedt. Og cellerne er med til at opbygge hele din krop, så det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi nærer vores celler. Så vær ikke bange for at spise sundt fedt. Så skal du drikke vand, og vand er med til at rense systemet og fugte og også nære huden. Vi skal også have noget fugt til huden, men i det hele taget det her med at få renset systemet igennem er rigtig, rigtig godt at starte din morgen med et stort glas vand. Mængden af vand er lidt med forskel afhængig af hvad din vægt er, men hvis du ganger din vægt med 3, så hvis for eksempel du vejer 60 og du ganger 6 med 3, så giver det 180, det vil sige 180 centiliter, det er omkring 2 liter. Så skal du så lige huske at beregne, at hvis det er du er aktiv, så skal du huske at drikke et ekstra glas eller 2. Så skal du have noget mere muskelmasse. Muskler er små fedtforbrændingsanlæg, som gør, at dit stofskifte det stiger 24/7. Så en rigtig, rigtig god ting, det er at få opbygget noget mere muskelmasse. Og det er ikke ensbetydende med, at du skal blive sådan en stor muskelmand, muskelkvinde. Det er ikke nødvendigt, at vi behøver kunne se det. Vi kan bare mærke, at vi bliver mere faste i huden, og vi får formet og ændret og rykket lidt rundt på kroppens former. Og i det hele taget det her med at bruge din krop noget mere, det er guld værd at få brugt dig selv. Det er også med til at smitte af på, at du får et bedre humør, du bliver mere glad. Så sådan noget med at komme ud i naturen og få luft under vingerne, det er sindssygt effektivt for humør og for krop og for sindet. En sidste ting, der er selvfølgelig sikkert flere ting, jeg kunne have puttet på, men det er lige, hvad jeg lige kom i tanke om. Jeg synes, der var væsentligt at lægge fokus på, hvis du gerne vil i gang med at tabe dig eller få det bedre med dig selv. Det er, at du skal huske at sove. Og når jeg siger, at du skal huske at sove, det gør du selvfølgelig sikkert hver dag, men du skal føle dig udhvilet, når du sover. Så når du vågner om morgenen, så skal du faktisk meget gerne have en følelse af, at du er frisk. Og helst gerne vågner før vækkeuret. Det er helt fantastisk, hvis du kan det. Det er vigtigt, at vi får sovet, så kroppen har mulighed for at opbygge sig selv og få hvilet igennem, så den er klar til dagens strabasser. Og husk på, at
at lige meget hvad du sætter dig for, så skal du tro på, at du kan, og du skal have det godt. Og så er det jo selvfølgelig vigtigt, at det mål, du har foran dig, det motiverer dig så meget, at du er frisk hver eneste morgen og står op og er klar til at gøre det, der skal til, for at du bliver en gladere udgave af dig selv. Rigtig god fornøjelse derude. Og tjek ind på vanekompasset.dk, hvis du har lyst til lidt mere info omkring vanekompasset. Hej med dig.